Vi har de senere år oplevet en enorm vækst og en øget kompleksitet, og det har gjort, at vi fik øjnene op for en BI-løsning. Er der produkter eller produktgrupper, der udvikler sig anderledes, end vi har forventet, så er det et fantastisk redskab til at årsagsforklare og navigere efter. For inden implementeringen af Power BI arbejdede vi med udtræk til Excel, og vi arbejdede med rapporter i Navision. Rapporterne brugte vi til månedlige rapporteringer, for eksempel, hvor vi manuelt indtastede data i Excel-ark. Løsningen i dag den baserer sig på en række rapporter, som konstant er opdateret. Så det vil sige, at først og fremmest bruger vi ikke manuelle ressourcer på nogen form for indtastning, og dernæst så behøver vi ikke at vente til månedsafslutninger, for eksempel på at se rapporter. Det kan du altid se i real time, dag per dag, hvor langt du er i forhold til budget og salg osv. Medarbejderne de har overordnet taget rigtig positivt imod Power BI-løsningen. Til forskel fra tidligere, hvor at de skulle gennemgå flere forskellige datasæt og kigge på flere forskellige statistikker og rapporter, så kan de nu se det på et overblik, hvor de både kan se, hvad er det fremtidige salg, forventede fremtidige salg, hvad er budgettet for kunden, hvad er den nuværende omsætning fordelt på produkter. Overordnet har det været en rigtig positiv oplevelse at arbejde sammen med Noric omkring implementeringen af Power BI. Det jeg specielt godt kunne lide omkring samarbejdet med Noric var den her implementering step by step. Vi fik forholdsvis hurtigt lagt vores datamodel og lagt os fast på, hvilke data det var, vi ville have tilgængeligt i Power BI. Og så havde vi faktisk en database at bygge ud fra. Hvis jeg skal nævne en særlig ting i samarbejdet med Noric, så er det primært den kontaktperson, vi har haft under hele implementeringen. Han har vist sig yderst kompetent og løsningsorienteret. Og det er nogle af de ting, vi har vægtet højt. Vi har fået en løsning, som er med til at årsagsforklare. Vi skal ikke længere lede lang tid efter data for at kunne træffe beslutninger. Vi kan forholdsvis hurtigt få os et overblik og dermed kunne træffe beslutninger hurtigere.